Tyskland tager mod Serbien på Volkswagen Arena. Den tyske stormagt tager mod de serbiske underdogs til et brag af en kamp. Og begge hold har scoret minimum 2 mål i de seneste 2 kampe. Og selvom Tyskland er klare favoritter til kampen, så vil Serbien stille op med de Europas mest farlige angriber i form af stjernerne Mitrovic og Luka Jovic. Jeg spiller derfor på, at begge hold scorer i kampen.